Der er mange ting, man ikke kan gøre alene. Eksempelvis at sikre sig mod grænseoverskridende kriminalitet. Derfor synes jeg, at det er meget, meget væsentligt, at vi i Danmark siger ja til at bidrage og ja til at gå fuldt ud ind i EU-samarbejdet. EU-samarbejdet er et sted, hvor man skal bidrage med alt det, man kan, og i Danmark der kan vi en hel masse.